Velkommen i kassen med David Bjerre, så skal vi snakke om det sandfærdige drama 7 Days in Entebbe fra 2018. Palestine has no atom bombs, no army and no weapons. The Popular Front for the Liberation of Palestine must utilize other means to focus the attention of the world on the Palestinian people's struggle. We call upon revolutionary movements everywhere to unite against Israel, a fascist, Zionist and racist state. Israel has exploited the humanistic sentiments of its people to inhuman ends. She's the heir of Nazism. I would ask that you remain calm. We will not do you any harm, and we will not kill you. We're not assassins, and we do not want to commit a pointless massacre. You will spend tonight on the plane. Tomorrow we move to the terminal. We know you have a choice of airlines. Thank you for flying Air France. Den 27. juni 1976 blev Air France Flight 139 fra Tel Aviv til Paris kapret. Ombord var over 200 passagerer og 12 besætningsmedlemmer. Det er en ret berømt krise, ret berømt kapring, må man nok sige. Og der er lavet masser af dokumentarer om den her operation, den her krise, der skete. Der er adskillige af de her dokumentarserier om sandfærdige begivenheder og militær halløj og sådan noget. Der har en episode, der fokuserer på Entebbe. Og det her, det er rent faktisk også den fjerde spillefilmatisering af begivenhederne. Så det... Og så melder spørgsmålet sig jo, hvad er det, den her film kan bringe til bordet, som vi ikke har set før i en eller anden form? Well, åbenbart så er der kommet noget ny information på banen i forhold til tidligere udgaver af historien her. Der er noget information, der er blevet declassified og sådan noget, som man har kunne bygge ind i. Og så må man jo sige, at selvom historien er lavet før, blandt andet i tv-film og sådan noget, så er det jo altid rart at se en historisk begivenhed, der bliver rekonstrueret i en moderne film med et stort budget. Altså det er fedt at se den slags på film ganske enkelt. Så fair nok, 7 Days in Entebbe, here we go again. Eller i øvrigt hedder den også bare Entebbe nogle steder, men det er en helt anden sag. Anyway, historien om Flight 139 og gidselkrisen i Entebbe er jo fuld af politiske og religiøse og historiske perspektiver og sådan noget. Men på et helt praktisk plan, så er det relativt lige til, hvad der foregik. Så lad os lige få det på plads som det første her. Der sker jo simpelthen det, at det her Air France fly forlader Tel Aviv i Israel den 27. juni 1976, og det flyver til Athen, hvor det samler yderligere passagerer op, heriblandt de fire kapere, som er ombord. Få øjeblikke efter flyet forlader Athen, så springer de her fire personer frem med deres våben og håndgranater og det hele, og kaperne er altså to palæstinenser fra PFLP og to tyske revolutionære. Og flyet bliver så omdirigeret til Benghazi i Libyen, og der lader Gaddafi, som jo har magten på det tidspunkt, han lader dem optanke, men ellers vil han ikke rigtig have noget med det at gøre. Og så flyver flyet videre til Entebbe Airport i Uganda. Og her står altså flere kidnapper, kapere, terrorister, hvad man nu kalder dem, her står flere af de folk klar til at hjælpe. Så det var altså hele tiden meningen, at man skulle havne der. Fordi operationen her har nemlig fået sådan lidt støtte af diktatoren Idi Amin, som er ret uklar med Israel, og hovedparten af passagererne er jo altså fra Israel. Og der sker jo så simpelthen det, at Flight 139 lander der i Entebbe, og passagererne bliver ført ind i lufthavnsbygningen, og det er her resten af dramaet udspiller sig, så det vil altså sige, at det er ikke ombord på et fly. Og snart så stiller kaperne jo krav, som de gør, med at de vil have frigivet 50 af deres venner, ellers begynder de at henrette passagererne og sådan noget. Og imens det sker, jamen, så har den israelske regering jo fået nys om kidnapningen her, og halvdelen af passagererne, stort set ombord, cirka 100 styk, er israelske borgere og også jøder, og derfor er de enormt bekymrede for, hvad der kan ske med de her folk. Og Israel føler sig generelt ret truet i den her verden, også grundet terrorhandlinger for palæstinenser og sådan noget. Så de begynder lynhurtigt at overveje en militær løsning. Hvordan kan man få styr på det her? Men det er jo så altså lidt problematisk, at dramaet kommer til at udspille sig i Uganda, som er ret langt væk. Så
Ja, og hvis man ikke lige er bekendt med historien, så kan det godt være, at der kommer lidt spoiler her. Men fidusen er jo, at grunden til, at den her Entebbe-gidselsituation er så berømt, det er den militære løsning, man valgte efter 7 dage, som titlen lidt indikerer. Kodenavnet på den her operation er Thunderbolt. Operation Thunderbolt. Og det er en super våget og meget risikabel mission, der har potentiale til at ende som et regulært blodbad. Om den gør det, det skal jeg så ikke afsløre her, hvis man ikke kender historien, men det er jo simpelthen det drama, vi skal se udspille sig, og den her operation, man valgte, er jo så grunden til, at man stadig ikke snakker om den her Entebbe-situation den dag i dag. Så sådan er det. Det er José Padilla, der har instrueret den her film, 7 Days in Entebbe. Han har tidligere lavet sådan noget som Elite Squad, Elitestyrken fra 2007, også sådan et thriller-drama af en eller anden type der. Og så var det ham, der fik den uheldige ære af at instruere RoboCop-remaket. Så det er det. Derudover har han har lavet en masse andre ting, men han har blandt andet også instrueret et par afsnit af Narcos-tv-serien. Og det er meget sjovt, fordi der er noget af Narcos-plottet, som jo handler om det her kokain-smugling og alt det her løjse og sådan noget. Der er nogle af trådene fra det plot der sniger sig ind i den her historie, fordi der er nogle af de her kaprere, der har haft noget med det at gøre, og sådan en eller anden stil. Så der er sådan lidt sammenhæng i det. Men det er jo fordi alle karaktererne i den her film er virkelig personer. Og de to personer, der er i centrum af historien, dem som vi mest fokuserer på, er alle de rigtige personer, der er i 7 Days in Entebbe. Det er de to tyske kidnapper eller kapere. Det er Wilfried Böse, spillet af Daniel Brühl, som jo var Niki Lauda i Rush. Og så er det Brigitte Kuhlmann, tror jeg hun her hedder, spillet af Rosamund Pike. Rosamund Pike kender vi bedst fra fra sådan noget som Die Another Day, James Bond-film, hvor hun spillede Miranda Frost, og så var hun jo Amy i Gone Girl. En absolut fantastisk præstation. Sidstnævnte karakter her har ikke det rigtige navn, så jeg ved ikke, om der er et eller andet med, at de ikke må kalde hende det, som den virkelige person hedder. Men altså, hun spiller en virkelig person alligevel. De to tyske kidnapper var med ombord og sådan noget, så det er det. Derudover er der en masse andre karakterer på rollelisten, mange virkelige personer, hovedsageligt virkelige personer. Jeg kender ikke skuespillerne, jeg kan dårligt udtale deres navne, fordi de er altså etnisk korrekte, mange af dem, så de er palæstinenser, israeler og alt sådan noget her, halløjse, så der er ikke nogen point i at gå i dybe detaljer med hele den her rolleliste, men jeg vil lige lave et par enkelte nedslag, som er meget sjove, nemlig at tredje piloten ombord på det her fly bliver spillet af Denis Ménochet, hedder han. Og det er ham, der spiller den franske bonde i starten af Inglourious Basterds. Han har altså meget karakteristisk ansigt og talemåde og sådan noget. Han er vildt fed. Han er den, der har mest med de tyske kaprere at gøre. Han er ligesom sådan den, der kommunikerer med dem, og han virker som en straight-up fyr, og de behandler ham pænt og sådan noget. Som sagt, så er hovedparten af de virkelige personer spillet af israelske skuespillere og sådan noget. Ja, arabiske skuespillere, jeg ikke kender. Men midt i det hele, så dukker Eddie Marsan op, altså ham, der spiller Inspektor Lestrade i Sherlock Holmes-filmen, de moderne Sherlock Holmes-film. Han dukker op som Shimon Peres, altså som på det tidspunkt var forsvarsminister i Israel. Meget spøjst. Men derudover har vi på rollelisten, altså en masse folk, jeg ikke kender, men det er sådan noget som de virkelige personer. Premierminister Rabin, der er militærlederen af israelernes styrker, der er en ung soldat, vi fokuserer på, hans kæreste, der er danser, der er et par andre terrorister, der er Idi Amin, som jo er også der i Uganda og sådan noget. Så ja, det er en rimelig omfattende rolleliste, og det kan nogle af det måske godt betale sig lige at gå ind og lave lidt research, inden man ser filmen, så man ved, hvem der er hvem. Fordi ellers er det en lille smule overvældende her i 7 Days in Entebbe. I spoke to Kissinger. He said it's better if everybody dies than we negotiate. Yeah, well, if it's not a French problem, then it's even less of an American problem, Shimon. Let's do the only thing we can do. No, wait, please. Itzik. Shimon, let me explain the situation as it stands. We have no intelligence.
We only know the hostages are in the terminal, nothing else. What if they moved them around last night? What if now we have people sitting in the middle of them with guns and grenades? As soon as they know we're coming, they start to kill the men, the women, the children. So, they are selecting Jews and you want to negotiate. Som nævnt tidligere, så er der åbenbart kommet nye informationer på banen, og det er en af grundene til, at man synes, at man skulle lave den her historie igen, og det betyder så, at Seven Days in Entebbe har mere at trække på end forrige udgaver af historien. Men det skal også lige nævnes, at filmskaberne har taget sig lidt friheder med de historiske fakta, hvilket jo naturligvis ikke er usædvanligt. Man skal selvfølgelig tage nogle friheder nogle gange for at få dramaet til at fungere i sådan et spillefilmformat. Og man bliver nødt til at springe nogle ting over for at simplificere situationer her og der. Nogle gange lægger man karakterer sammen, nogle gange springer man nogle mellemregninger over. Det er helt fair nok. Men normalt så er det jo sådan, at film elsker at skrive det her based on a true story i starten. Så det er lidt påfaldende grundet Seven Days in Entebbes eksistensgrundlag, at den føler, det er nødvendigt at komme med en decideret advarsel i starten, hvor der står, ja, vi er based on a true story, men dialog, visse begivenheder og nogle karakterer er fiktive. Tak skal du også have, ja. Så har man vist ikke lovet for meget. Men ja, det synes jeg er en lidt sjov ting at bemærke, grundet at man kan fornemme, at reel information er grunden til, at den her film eksisterer, og så skynder man sig at sige, at halvdelen af filmen er fiktiv. Sådan det. Efter den her etablering af, at I skal ikke tage alt det her for gode varer, så går historien relativt hurtigt i gang. Vi ser flyet, der bliver overmandet af kidnapperne, kaperne, og vi ser, at det hele lander i Uganda, og Idi Amin, han kommer ud og siger velkommen til, og alt det her løjse. Og i betragtning af, at vi har at gøre med et gidseldrama, så synes jeg faktisk, at historien i starten forløber relativt udramatisk. Det fremstår ikke, som om der er de store problemer undervejs. Altså, der er ingen gidsler, der går amok. Der bliver ikke løsnet et eneste skud undervejs i kapringen og sådan noget. Dramaet er der lige minimalt. Og man kan fornemme, at det er måske fordi filmen vil fokusere på selve Entebbe-delen af dramaet, så man skal ligesom have dem hen til den lufthavn der i Uganda. Men i en historie, der er based on true story, og som er et gidseldrama-thriller, så skulle man tro, der vil være lidt mere drama at byde på i de indledende faser af historien. Det er som om, det går lidt for hurtigt, og de har travlt med at komme hen til Entebbe. Men altså, jeg har ikke nogen grund til at tro, at det ikke var sådan det forløb. Det virker bare sådan lidt, det er ikke så spændende. Og det bliver faktisk hurtigt tydeligt, at et af den her films problemer bliver spændingen. Fordi hovedparten af den her krise, som udspiller sig, består i at vente. Altså, filmen hedder Seven Days, 7 dage i Entebbe. Og vi ved, at den store finale, hvad der så end sker der, først kommer efter 7 dage. Og op til den afgørende finale, så sker der ikke så forfærdeligt meget i historien. Altså, der foregår naturligvis en masse, mens vi venter på den her dramatiske finale efter 7 dage. I Entebbe, så har vi selvfølgelig alle passagererne, der sidder og venter og er nervøs for deres skæbne og sådan noget. Vi har de her tyske kaprere, som er i konflikt med de palæstinske kaprere, fordi der, når de lander der i Entebbe, så venter der en masse andre kaprere, som alle sammen hører med til den palæstinensiske del, så det vil sige, at det har ikke noget med de her tyske folk at gøre, så pludselig føler de sig undermandet eller overmandet af opposition, og de får ikke lov til at bestemme noget mere. Det skaber lidt konflikt. Der kommer indblanding fra Idi Amin, som render rundt og truer med at henrette børn og ser alt som en PR-mulighed og sørger for at blive filmet hele tiden. Så der foregår en masse drama der i lufthavnen. Og imens i Israel, så foregår der også en masse naturligvis. Der er den her militærløsning, som bliver planlagt, som man forsøger at få kørt i stilling. Kan det lade sig gøre? Kan man skaffe fly? Kan man skaffe soldater ned og alt sådan noget der? Der er nogle politiske intriger, som påvirker. Der er forskellige meninger inden for den israelske regering om, hvordan man skal gøre det ene og hvordan man skal gøre det andet. Plus, vi følger den her ene menige soldat og hans kæreste, som er danser, og som får lidt sådan personlig drama også ind i det. Og så er der jo selvfølgelig også
også det overordnede deadline for det her, hvor vi hele tiden får at vide, at nu er det så lang tid til deadline, og så rykker deadline sig, alt det her løjse. Så der er en masse interessante tråde at følge i den her krise, men det er bare ikke sådan super dramatisk, og det kommer ikke sådan op i det røde felt. Det er ikke spændende. Det er sådan lidt afventende, og folk, der planlægger, og folk, der diskuterer, hvad de skal gøre og sådan noget, men der kommer ikke det her intense gisseldrama-spænding i historien, hvilket er lidt påfaldende, eftersom det er et gisseldrama. Og måske er en af grundene til det er, at filmen reelt ikke har specielt godt greb om det politiske drama, der udspiller sig bag kulisserne. Altså, den får etableret spillerne i dramaet, og vi får en fornemmelse af deres motiver. Men det hele virker en lille smule overfladisk eller simplificeret. Og fidusen med det her er, at det er jo ikke en sort-hvid situation. Det er ikke bare nogle onde kaprere, der kidnapper nogle uskyldige passagerer og sådan noget. Der er en masse komplicerede politiske og nationale interesser rodet ind i det her mellem israelerne og palæstinenserne og alt det her løjser. Og der er en masse personlige følelser involveret. Der er folk, der har mistet deres kære til modstanderne, og både på terroristernes side og på passagerernes side og sådan noget. Og der er hele den her historie, som rækker sig langt tilbage til 2. verdenskrig og holocaust og alt det her løjse. Men jeg føler faktisk, at filmen er enormt dårlig til at sætte os sådan rigtigt ind i karakterernes motivationer. Jeg mangler følelsen af, på nogle af personerne, på hovedparten af personerne, at de virkelig tror på det her. De må gøre det her på grund af et eller andet i deres hjerte, der simpelthen ikke kan, altså de er tvunget til det at gøre det her. Jeg synes det hele, altså de fortæller om, hvorfor de gør det, og fortæller om deres problemer og sådan noget, men jeg synes det hele virker sådan lidt teoretisk, som om måske nogle gange omkøbet, som om skuespillerne ikke rigtig forstår, hvad det er der for drama, der det er, de præsenterer os for. Så jeg synes bare generelt, at 7 Days in Entebbe ikke er særlig god til dybde eller indsigt. Og man får heller ikke fornemmelsen af, hvordan det her passer ind i datidens terrorbølge. Den her situation, der udspiller sig, kommer jo i kølvandet på en lang række andre ret berømte terrorsituationer. Og jeg synes, det er lidt svært for mig, hvis jeg kun har filmen at gå ud fra, så er det lidt svært for mig at gennemskue præcist, hvad det er, der udspiller sig, og hvad det politiske dilemma er i situationen, og alle de her ting. Det er filmen ikke særlig god til at forklare. Den er heller ikke særlig god til at forklare nogle helt rent praktiske ting. Altså, vi får at vide, at kapren har sat krav om at få løsladt nogle kammerater i fængsel og sådan noget. Men altså, i virkeligheden, så var det jo en konkret liste over deciderede terrorister, der skulle løslades fra fængslet, og nogle meget forfærdelige folk på den her liste, og der er også en stor løsesum, som de vil have udbetalt. Og filmen er meget dårlig til at sådan få det sådan ordentligt etableret, og vi får at vide, at sådan konkret ting som, at Israel forhandler ikke med terrorister. Okay, fint nok, fair nok. Men ellers er filmen ikke særlig god til at holde os up to date med, hvad der egentlig foregår bag kulisserne i det her drama, for der sker et eller andet bag kulisserne. Vi får hele tiden at vide, at der er sket et eller andet, der har været noget kommunikation, men vi har ikke set det i filmen, fordi det er altså en af de her mellemregninger, man har sprunget over. Og der er også en deadline på det her drama. Der bliver sat en deadline for, hvornår de vil begynde at henrette folk. Men filmen synes hele tiden at glemme den her deadline. Det er ikke sådan, at nå, nu er der 3 timer, til vi skal henrette folk og sådan noget. Og den synes ikke at gøre et stort nummer ud af det, filmen her, når den der deadline bliver rykket. Og vi snakker altså en situation, hvor vi åbenbart er timer fra, at de her folk bliver nødt til at dræbe de første børn. Og det er lige før, det sådan henkastet bliver bemærket. Nå, deadline er forresten rykket, så behøver vi ikke at gøre alligevel. Okay, måske ikke henkastet, nu overdriver jeg lidt. Men det føles bestemt som om, filmen skøjter hen over noget af det drama, der er i den her situation. På sådan en underlig måde. Jeg bemærkede også en anden sjov ting, der irriterede mig lidt i forbindelse med det her med, at der mangler spænding og drama i filmen her. Gidslerne virker enormt ubekymrede det meste af tiden.
af og til ser de lidt skræmte ud, men det er mest på det her underlige niveau, sådan man vil se ud, hvis man sad i en bus, hvor buschaufføren kørte lige lovligt hurtigt, og så vil man sidde og være lidt bekymret. Ah, kunne han ikke lige køre lidt langsommere her? Altså, det er sådan lidt det niveau, vi er på. Der er en enkelt passager, der bliver panisk i starten, og den her person bliver så øjeblikkelig sat af flyet og er væk fra historien. Okay, finere. Der er en ældre kvinde på et tidspunkt, der åbenlyst er overleven fra koncentrationslejrene, og så har hun sådan en nedsmeltning midt i det hele, men så bliver hun beroliget af en af kaprene og får lagt en arm om skulderen, og så ser vi nærmest ikke mere til hende resten af historien. Og der er også noget i en situation, som altså, at der er en mor, der får at vide, at hendes to børn er de første, der vil blive henrettet, og hendes reaktion på den information er overraskende afdæmpet. Jeg forstår det ikke helt. Det er simpelthen om det hele, der er skruet ned for volumen på alle de her passagerer, som om det er ikke sådan, de ikke får lov til at være sådan virkelig sådan brændt igennem. Og for eksempel på det her tidspunkt, det her vildt dramatiske tidspunkt, som man må gå ud fra er ret traumatisk for de involverede, når passagererne bliver delt op i jøder og alle de andre, fordi jøderne altså bliver henvist til deres eget lokale. Og der er sådan protester, når det sker, men ellers er passagererne ret stille og fremstår ikke som om de er fanget i sådan en dødbringende gidselsituation, som de jo reelt er. Og jeg vil også godt indrømme, måske er det, fordi man er blevet påvirket lidt af moderne situationer, altså det her med for eksempel, hvordan folk reagerede i flyene ombord på 9-11-flyene, og forsøgte at overtage deres kabre og alt det her løjse. Men man har sådan en idé om, at hvis den her krise udspiller sig nu om dage, så vil der være folk, der forsøgte at gøre noget. Og det kan godt være, at stemningen var en anden dengang, og det kan godt være, at de var mere bange og alt sådan noget, og der er ikke nogen, der ville tænke over det på den måde. Men altså, kunne man i mindst ikke se mere frygt og vrede aftegnet i de her ansigter på alle de her passagerer, i stedet for, at det bare sådan afventende, lidt bekymret attitude. Det igen hjælper ikke dramaet undervejs. Og så en sidste ting, jeg lige vil hive fat i her i Seven Days in Entebbe, det er altså filmens besynderlige fascination med moderne dans. Ja, jeg sagde moderne dans. Fordi filmen starter simpelthen decideret med en danseopvisning. Og det er altså her, vi ser den her sådan, det åbningstekst, der lige kort forklarer situationen, og siger det her med, baseret på en sand historie, alt det her løjse. Og det udspiller sig, mens vi ser et dansetrup, der laver sådan en opvisning på en scene. Og senere i historien, så som jeg nævnte, så møder vi en ung soldat, der bliver en del af det elite styrke, der skal gå ind og angribe lufthavnen til sidst. Og så møder vi hans kæreste, og hun er danser. Og undervejs så vender vi hele tiden tilbage til ham, fyren og hende, kæresten der. Vi ser hende til danseprøve og sådan noget, og de snakker sammen i telefonen, og han siger, at jeg kæmper for, jeg gør det her for, at du kan få lov til at danse og alt sådan noget der. Og man tænker, hvad fanden i helvede skal det her blive til? og det bliver så afsløret i finalen, fordi så går Operation Thunderbolt i gang, og så ser man den her unge soldat, der bliver sendt ind i kampens hede, så vi altså får et ansigt på en konkret soldat blandt den her gruppe. Og imens vi ser det, så ser vi hans kæreste, der danser det her store danseshow foran et publikum. Og så bliver der krydsklippet mellem de to ting, mens den her forfærdelige mellemøstlige dansemusik strækker sig over hele sekvensen. Og jeg må ærligt indrømme, den beslutning er tæt på at være øretæveindbydende. Det fremstår altså som noget, man vil gøre i en afgangsfilm eller sådan noget. Det virker håbløst. Altså sådan noget som at krydsklippe bagklappen på flyet, der åbner sig, og soldaterne, der vælter ud. Og så sidestille det med et tæppet, der går til side og afslører, alle danserne står klar. og hele den her dramatiske finalesekvens, som vi altså har ventet på i halvanden time, den udspiller sig i den her paniske krydsklipning mellem soldaterne, der går deres død i møde, og så alle de her dansere. Og soldaterne løber afsted i slow motion, og kabrene er paniske, og frem med deres guns, og henret gislerne, og bla bla bla, alt det her løjse, og alt muligt panisk. Og imens så danser de her dansere. og den her dansemusik, den her forfærdelige dansemusik, brager igennem højtalerne og strækker sig over hele sekvensen, sådan så reallyden af det der drama, der udspiller sig i lufthavnen, bliver druknet sådan helt. Og det virker næsten
ufølsomt at sidestille de to ting. Det er ligesom om det er også det her konkrete life and death drama, der udspiller sig, for sådan et underligt filosofisk lys kastet på sig. Som om filmen forsøger at sige, altså se soldaterne, der kæmper for friheden, sådan så alle kan få lov til at danse. Altså, come on, really? Og så ser vi et publikum, der klapper energisk over de her udmattede dansere, når de er færdige. Og det bliver så igen krydsklippet med de her blodige lig, der er strøget ud over et beskidt cementgulv i en lufthavn i Uganda. Jeg har næsten lyst til at kalde det uforskammet. Det er i hvert fald malplaceret at lave den sidestilling, og det ødelægger nærmest hele den final dramatiske sekvens, som vi har siddet og ventet på. Det synes jeg altså, det er godt nok en dum beslutning fra filmskabernes side. På et eller andet plan, så er Seven Days in Entebbe en kompetent film, men den mangler indlevelse, og den mangler drama, og den mangler dybde. Det føles ofte som om, de bare har filmatiseret et Wikipedia-opslag. Filmen formår ikke at gøre det, som den burde gøre, det som film kan gøre, det som en dokumentar ikke kan gøre, nemlig det her med at få karakterer til at blive nærværende, og få situationens allerede indbygget drama til virkelig at brænde igennem og forstærke det og virkelig påvirke seeren følelsesmæssigt og sådan noget. Det hele føles underligt overfladisk her i filmen. Selv den berømte militære operation i centrum, som vi altså skal se i finalen, den fremstår som det mest famlende hosahalløj nogensinde, og soldaterne virker mere eller mindre uforberedt og bliver kun reddet fra at blive skudt alle sammen sådan ren og skær held, og det virker slet ikke som en fair repræsentation af, hvad der skete dengang. Så det er ikke engang fordi den film får det rigtigt. Jeg synes egentlig ikke, at den her film er utålelig at sidde igennem, men jeg kan ikke lade være med at stille spørgsmål, hvorfor skulle man sidde igennem den her film, Seven Days in Entebbe? Altså det virker meningsløst at se filmen. En hvilken som helst dokumentar på YouTube, som man kan google sig frem til om den her krise, vil give større indsigt på sådan 45 minutter, end den her film gør på næsten 2 timer. Og så synes jeg, man har fejlet spektakulært. Og jeg er lige ved at være så fræk at sige, at det er min anbefaling, at man sætter sig ned og ser Passenger 57 i stedet for. Fordi den har i hvert fald noget ordentligt drama. Og så er den i det mindste fuldstændig befriet for moderne dansesekvenser med arabisk musik. Seven Days in Entebbe kan lejes på amerikansk iTunes i HD. Den er på vej på amerikansk DVD og Blu-ray. Og i ekstra materialet er der mere fucking dans. Are you kidding me? Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du lytter til I Kassen med David Bjerre.